Camillo, det er lige meget. Jeg er ikke så langt væk. Kom nu. Kan du lige åbne døren? Kan du ikke selv åbne døren? Der er ikke noget håndtag. Jamen, jeg kender dig ikke. Min arme. Ved du godt, at vi to faktisk har venindearmbånd? Eller armbånd. Men ikke sorte. Dem med sorte armbånd. Det er dem, der er mest fucked up. Vi skulle få en elektrosjokker, men pisse bange for os. Jeg tror ikke, at jeg er ligesom dig. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej. Jo. Nej. Kan du ikke bare åbne døren? Altså, hvad er det, du er så bange for? Lina måske er sådan en, der godt kunne trænge til en ven. Var det noget? Jeg hedder Tingling. Hvad hedder du? Jeg hedder Sally. Sally. Åbn nu den dør, Sally. Du er lige så tyk om hænderne. Der.